Hvad så, fru? Træt. Er træt? Det har været en lang dag. Vi har lige kørt fra Zürich til Interlaken Øst. Ja, Interlaken Øst i 2 timer og kvarter cirka i toget. Og så skal vi løbe fra det ene sted til det andet på 3 minutter. Og vi nåede det, og vi er helt færdige nu. Nu er vi på vej til Grindelwald, som er endestationen, hvor vi skal være de her par dage. Og vi er virkelig trætte, vi var oppe sådan 3:30. Og vi har lavet alt for meget. Jeg tror stadigvæk, vi har været. Vi andre om halv time. Vi har cirka 30 minutter, hvor vi skal være i Grindelwald, hvor vi så også skal være der i et par dage. Nu kan I ikke lige se det, men det er satme en af de få steder i verden, hvor togene er så tæt på bjergene. Det er helt vanvittigt. Jeg tror, det her land der lige efter Slovenien med hensyn til grøn skov. Det er postcard picture perfect. Er der alarm hernede? Udover min frue der, så tjek lige udsigten. Sæt mig flot. Hvad siger du? Det er noget af det flotteste. Det er synd, du ikke fik med, der hvor vandet er helt blåt. Så hytterne, det ligner jo noget fra et eventyr. Det er godt navn. Så skal vi sidde på den her side. Ja. Så efter 3,5 time i tog er vi endelig indkommet til Grindelwald, hvor vi skal bruge de næste 3-4 dage herovre. Lige nu skal vi lige finde vores hotel. Det er heroppe et eller andet sted, tror vi. Jeg kan godt lide, at du lige er gået forbi den bedste udsigt. Film med senere. Jeg kommer tilbage igen. Der er sådan en kub her. Ja. Masser af spisesteder. Kæft, det er charmerende. Det her, det ligner vist centrum af Grindelwald. Og vi skal lidt længere heroppe for at finde vores hotel. Men mens vi går over her, så i dag, der står den bare på en rolig gåtur, fordi vi er rimelig trætte. Skal jeg sådan der? Men som sagt, så skal vi lige finde vores hotel først. Og I kan se, hvor flot byen er her. Bjergene, jeg ved ikke engang, om man kan se det ordentligt på kameraet. Men bjergene, de er simpelthen så kæmpe store og så tæt på. Og der er vist masser af spisesteder her. Vi glæder os lige til at udforske byen lidt mere i morgen, men i dag skal vi bare lige gå en kort tur. Jeg tror ikke rigtigt, videoen får det hele med, eller vores kamera, men det er simpelthen så imponerende det her. Men se lige det der. Jeg ved ikke,
om overhovedet man får det hele med på kameraet. Det håber jeg. Men Grindelwald ligger i hjertet af de schweiziske alper og er omgivet af nogle af landets mest imponerende bjerge, og det er det. Det er selv imponerende. Og allerede når man ankommer, bliver man mødt af de udsigter her. Det er simpelthen grønt, høje bjerge. Det er simpelthen så vildt. Og selvom Grindelwald er blevet en populær destination, hvor der kommer mange turister, og det charmerende, det er, at de faktisk stadigvæk har beholdt deres charme, altså deres træhus. Hvad siger broen? Det er fandme flot. Er det godkendt? Ja. Skal jeg flytte herned? Det er sgu for dyrt. Tror du? Altså, nu skal vi selvfølgelig ikke sætte tal på, men jeg ved, hvad vi to har brugt bare i dag. På tog og mad og ja, der var vi overnatter. Og det der er vigtigst på turen. Nej, men det er vigtigt. Så det er fint, den der. Der er sådan noget dim i gangen på. Eller sådan noget. Altså, Sådan en ko. Ja. Det er de kendt for nu. Og klokker. Ja, men keder sig i hvert fald ikke. Der er også minigolf her, som I kan se, hvis man får lyst til det. Det er sgu da en hyggelig lille by. Og mens vi går her igennem gaderne, kan man virkelig mærke, hvor tæt naturen er på byen. Uanset hvor vi kigger hen, er der udsigt til bjergene. Og det er ikke kun når vi går her, men jeg har også lagt mærke til, at det er lige meget hvilken restaurant du tager, jamen så er der udsigt til bjergene eller noget, der er grønt. Det er så lidt sindssygt det her. Nu skal I se, hvad Natasha hun bestilte til os. Lige her. Det hedder Lehmanns Herbergszimmer. Det er sådan en træhus-agtig. Og nu skal I se her om bagved. Og det er deroppe, vi bor. Prøv at se. Det er sindssygt flot udsigt. Det er der, vi bor. Så har vi udsigten til alt det der. I kender godt det der, når man bestiller på Booking, så har de altid sat nogle flotte billeder af hotellet eller hostel eller noget. Og så viser det sig stik modsat, når man så kommer. Men det her, det stemmer overens med de billeder, der bliver lagt derind. Det er sindssygt. Og for at gå op til vores værelse, så får man sådan en nøgle her. Og så skal man lige dreje den der. Og så skal vi op ad de der. Alt det går bare op ad bakke i Schweiz. Nu skal jeg lige se, hvor vi bor. Lidt gammeldags, men det er meget pænt og rent herinde. Hvad siger du? Altså, det er charmerende. Og prøv lige at se udsigten. Nu skal jeg lige se herinde først. Der er en ekstra seng her. Toilet og bad. Lidt gammel, men det er sat med rent. Og nu skal jeg lige se det bedste. Tjek lige. Tjek lige udsigten. Hold nu kæft, mand. Det er vanvittigt.
Vi glæder os til at udforske byen i morgen i hvert fald.